Velkommen til det, der ligner en bullerne og bravende gang. Alka Superliga her i Herning. Rasmus Falk tilbage til Robert Skov. Robert Skov, som kanter sig under Wickheimer. Knaldhårdt indlæg ind foran Jesper Hansens mål. For kanter sig modspiller. Her er det Robert Skov. Han er farlig herfra. Ankersen. Ankersen. Ja, og der er det. 1-0 til FC København. Og der er jo ikke noget at sige til det. Det er jo fuldstændig fortjent. FC Midtjylland er slet ikke kommet ud af deres omklædningsrum endnu, og københavnerne har vist sig stærke. Første gang kan de være noget mere vedvarende her i FC Midtjylland i en længere periode. Duelund, Wickheim. Og så er der lidt balladen omkring Lyfter, og så står det 1-1 udlignet fra FC Midtjylland. Og så om det ikke er den Nyland, man har opbygget i de sidste par år på akademiet, som også scoret i kampen med FC Horsens, som får udlignet Onyeka. Lyfter, som også sender den videre, så ligger han altså der, hvor han skal. Poulsen og Wickheim står og venter uden på feltet. Og det bliver en flad ind af slagsen, og den er lige ved at snyde. Robin Olsen, der slår ud med armene, han er rasende over den forvirring, der opstår. Frækt sparket, Jakob Poulsen. Han har lige stået og snakket med. Her William Kvist med en dyr aflevering ind til Mikkel Duelund. Mikkel Duelund afstraffer FC København. Stenhårdt. En foræring fra FC København og i særdeleshed fra William Kvist. Og Mikkel Duelund, der er så konsekvent. Altså det her, det er sublimt af Duelund. Kvist er selv forsøgt at komme ned og genoprette skaden. Vi havde en lignende situation i kampens åbning. Men her er Duelund så hammerne konsekvent, og han sætter sit 6. sæsonmål. Første halvleg. Det er super spillet. Spillet her, Rasmus Falk, som måske skal være mere konsekvent, mere hård i sin afslutning, forsøger at placere den udenom Jesper Hansen. Og så er der til gengæld mulighed, at Wickheim har løbet den anden vej. Og det gør han godt. Han overløber Vavro. Ja, han er bare ganske alene. Han er stærk på bolden. Han er godt på ham ud af balance. Der kommer Wickheim, og Jakob Poulsen ligger i en god position, og der er masser af muligheder også modsat for Mads Psykosen. Der trykker til den. Nu tørrer den af. Gør den klar til den tur, der venter. Jakob Poulsen, to mure op ved siden af en anden, sådan lidt bizarre. Der, og det tager stolpe, og så bliver det sat i netmaskerne, og det er Dal Helte, som definitivt sender de tre point op til Herning og til FC Midtjylland. Eller manglende clearing fra Vavro, og Angersen må gå ind og lave frispark, og så slår Poulsen til sammen med Dal Helte. Nå, det er billeder, der fortæller meget det her. Kom bagud. I opgøret har altså svaret igen. Poulsen. Det bliver ikke til mere fodbold. Til gengæld bliver det til 3 point til FC Midtjylland og en 3-1-sejr. Leveret på konsekvent hårdt arbejde